God dag. I dag der er vi kommet til Aalborg, hvor vi skal opstamme nogle bøgetræer og fælde en lille guldregn. Så der er ingen grænser for, hvor vi kører hen. Og vi har taget flishuggeren med, og vi skal flise alle grenene, så det hele kommer væk. Og det er de her bøgetræer her, hele vejen nedad. Og jeg har taget Anders med, som skal stå hernede på jorden og sørge for, at trafikken den glider rigtig fint rundt. Vi har afskiltning og blink på bilen. Det skal nok blive en rigtig god dag, og jeg håber også på, at I får en god dag derude. Nu kan I se resultatet her, når jeg lige kommer op i træerne og får beskåret dem, får løftet dem. I kan lige se der. De vil gerne have mere lys ind i haven, og selvfølgelig også undgå, at grenene går ind i lygtepælen og ned i lyskrydset. Så det bliver rigtig godt. En rigtig fed opgave, som vi glæder os til at komme i gang med. Så fik vi løftet træerne hele vejen henad og fik tyndet lidt ud i dem, så der kunne komme mere lys ind i haven til kunden. Og de er meget tilfredse, og vi har fået ryddet rigtig fint op efter os, som man faktisk kan se, vi har været her. Alt i alt et rigtig fint job. Tyndet godt ud i dem, som I kan se. Så endnu en tilfreds kunde, og vi er også tilfredse, fordi det var en god opgave helt op i Aalborg. Så det var en god dag, og god dag til jer. Hej.